Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Diablo. Eva Max med So Am I denne onsdag eftermiddag, hvor jeg nu har fået besøg her i studiet af Alexander Mygind Andersen. Han er administrerende direktør i fodboldvirksomheden Viking Rubber Company, som i de her omstændigheder, vi lever i, har lagt produktionen lidt om og begyndt at lave genanvendelige mundbind. Velkommen til, Alexander. Tak. Men kan vi ikke lige, inden vi går ind i selve den her snak omkring de her genanvendelige mundbind, Viking Rubber Company, hvad laver I egentlig til daglig? Jamen, det som vi begav os ud med før i hvert fald, og har gjort det i rigtig mange år inden coronakrisen, det er arbejdstøj. Specielt lavet arbejdstøj til forskellige virksomheder. Typisk uden for landets grænser, faktisk, er stort set det hele ud af Danmark. Ja, for det skal siges, altså administrationen, den ligger i Faaborg, og så har I jeres produktion over i Vietnam. Det er rigtigt. Ja, vi producerer i Vietnam på vores egen fabrik. Det er noget, der er vigtigt for ansvarligheden, fordi når man selv har fabrikken, der laver tøjet, så er der ikke nogen svingegerner, så bliver tingene gjort ordentligt. Det er naturligvis en dyr affære. Det koster en masse penge at behandle så mange medarbejdere ordentligt. Der er 300 styk. Men vi synes, det er vigtigere end at få lavet et eller andet tilfældigt sted. Man hører mange forfærdelige historier, og det synes vi ikke om. Hvis vi så kigger lidt på, da vi rammer marts måned, coronaen, den får virkelig fat i ikke bare Danmark, men faktisk hele verden. Hvordan påvirkede den jer? Ja, lige i starten, der var det noget med lige at kigge på, hvordan kommer det her til at gå. Vietnam er lidt tættere på Kina, og de var automatisk i lidt større beredskab ret hurtigt. Vi har en god direktør derude, der tog fat. Det betød, at vi skulle lave mundbind til det lokale marked derude. Og lige da den så indtraf her i Danmark, der var vi i gang med at lave mundbind til det lokale marked i Vietnam. Ja, yes, for I var jo så heldige, at I kunne faktisk få lov til at holde produktionen kørende ude i Vietnam, fordi I netop på anbefaling fra Vietnams regering egentlig fik den her anvendelse om, kunne I ikke lave de her genanvendelige mundbind? Det er rigtigt. Vi fik lov at holde produktionen kørende, for der var brug for en stabil supply chain på det her tidspunkt. Og ja, med en god direktør, der havde vi også en stor stabilitet i virksomheden, og vi havde nogle gode leverandører, så vi fik lavet nogle mundbind til landets apoteker og lidt mere, skal vi sige, ja, det var ikke dagligvarerbutikker, sådan almindelige, det var lidt mere høj profil. Men da man først får den her henvendelse fra den vietnamesiske regering, der er man vel bare på med det samme også igen, fordi konsekvenserne kan jo anderledes være helt forfærdelige, hvis man skal lukke ned. Ja, det kan det. Der var rigtig mange virksomheder, som både efterfølgende, men også dengang lukkede i Vietnam. Nogle gjorde det, fordi det skulle de. Andre fik lov at holde åben, ligesom os. Fordi vi havde en dialog med regeringen. Og det her med de genanvendelige mundbind, som ikke kun er ude i Vietnam mere, I har også fået dem til Danmark og rundt i Europa. Det snakker vi videre om lige efter det her nummer fra Harry Styles. Watermelon Sugar fik vi lige her fra Harry Styles, der altså også kan uden resten af One Direction. Lige nu, der kan jeg ikke uden Alexander Mygind Andersen. Han er administrerende direktør i Viking Rubber Company, som har administrationen i Faaborg, og så produktionen ude i Vietnam, ude i Asien. Og det handler om, at Alexander, I er gået ind og lavet de her genanvendelige mundbind, som faktisk kan genbruges helt op til 30 gange. Hvordan adskiller de sig fra de her indgangsmundbind? Den helt store forskel, det er naturligvis, at den kan genbruges 30 gange. Det må man ikke med et engangsmundbind. De er ikke produceret til det. De er ikke udviklet til det. Det er vores. Og det gør jo rigtig meget for naturen, miljøet. Fordi hvis man skal bruge et mundbind 30 gange, så skal man også kun smide et mundbind ud. Men hvis man skal, ja, skal vi sige, tage på arbejde 15 dage og skal bruge et mundbind hver vej, så er det mange engangsmundbind, man smider ud. Det mener vi er lidt mere, det er lidt mere natur eller venligt mod naturen at bruge noget mange gange. Men hvad er de bygget af, de her mundbind? Der sidder en polyester på forsiden, som har en behandling, der gør, at den er fugtafvisende. Blandt andet så er der to inderlag. Der er tre lag stof i det her. De to inderlag er udover at være antibakterielle, det er sådan en sekundær ting, det er egentlig meget fint, men det er ikke som sådan noget, der beskytter mod corona. Men det er to forskellige metervarer,
det bliver meget teknisk, men det er blandingsmetervare, hedder det. Ja, det er også mest for ligesom at kunne kende forskel på, fordi de her indgangsmasker, dem kender vi jo selvfølgelig primært fra hospitaler, hvor man jo ser sygeplejersker og læger gå rundt med dem, og selvfølgelig også nu her også herhjemme. Men det ved jeg også, det er også noget, det I ligesom har tænkt, altså vi skal finde et alternativ til netop de her indgangsmasker, som jo primært skal egentlig bruges, det hvor de jo normalt bliver brugt. Ja, altså indgangsmundbind mener vi hører til blandt sundhedspersonale. Selvfølgelig er der også mange, der bruger det, når de laver mad og så videre, og det virker som om, at det er en rigtig god idé, synes jeg faktisk. Men du og jeg kan jo godt være solidariske og passe på hinanden, samtidig med, at vi tager hensyn til miljøet, så i øvrigt kan vaske et mundbind 30 gange. Det giver mening, det er langt billigere, og så er det rigtig godt for miljøet. Og hvis vi så kigger lidt på, ja, det startede ude i Vietnam, så der er vel også noget i al den her tid, hvor corona har lukket det hele ned, og få det til Europa. Hvordan har den proces været? Ja, det var tungt lige i starten. Det her med at få tilladelse fra Vietnam til at måtte eksportere mundbind, det er ikke så nemt under en stor krise, som covid-19 også har været i Vietnam. Det er meget besværligt at få lov at eksportere et produkt, som der er brug for andre steder, fordi der kan også være brug for det i hjemlandet. Men da der var nok mundbind i Vietnam, så fik vi lov til at eksportere, og så fik vi bygget en hjemmeside, hvor vi også kunne sælge dem på til private, og vi gik samtidig i gang med vores andre kunder. Og det er noget, det vi snakker videre om lige efter Ellie Goulding, Sway Lee og Diplo her på Close to Me. Diablo. Og altså også i selskab med Skarl Plesse her på What a Life. Og ja, hvad er det dog for et liv, vi lever for tiden med coronakrise, og jeg skal komme efter dig. Jeg har dog stadig fortsat besøg her i studiet af Alexander Mygind Andersen, administrerende direktør i Viking Rubber Company, som har administration i Forborg og så produktion ude i Vietnam. Og Alexander, vi snakker jo primært om, at I jo egentlig har lagt stor del af produktionen om til at lave de her genanvendelige mundbind. Der var stor efterspørgsel ude i Vietnam, det der kom styr på nu, så nu I også kunne få dem til Danmark. Men der er faktisk også stor efterspørgsel ude i Europa. Det må vi sige. Lige da vi begyndte at få mundbind til Danmark, der solgte vi meget, meget få i Danmark. Vi havde dem på vores lager, nede ved administrationen i Forborg. Og så sendte vi dem primært til Tyskland og Frankrig, nogen til Spanien, nogen til England. Men det er ligesom om, at måske også i takt med, at vi herhjemme, det har ikke været et krav, der har ikke været nogen opfordringer på mundbind først for ja, en lille uges tid siden. Det er rigtigt. Der er sket rigtig meget den sidste uge siden fredags, hvor det lige pludselig blev en anbefaling. Og så er det jo faktisk gået step i step, må vi nok sige. Og vi har også haft udsolgt et par omgange på vores webshop. Ja, fordi kan I mærke, skal I til at... Er I et eller andet sted komme bagud? I forhold til, at vi tænkte, at vi var måske egentlig okay med i forhold til produktion og så videre, men så ligesom nu kommer anden bølgen, og så skal man til at arbejde lidt hurtigere igen. Det blev ret klart, for allerede 2 uger siden, vil jeg sige, der kunne vi godt se, tendensen er helt sikkert. Vi kunne se på vores efterspørgsel på webshoppen, inden Sundhedsstyrelsen begyndte at lave anbefalinger, at det her det kommer til at blive vildt. Så vi havde faktisk sat vores produktion op efter det, men vi er stadigvæk kommet bagefter. Vi kunne sælge mere, end vi har gjort. Og hvis man nu tænker de her genanvendelige mundbind, hvad hedder hjemmesiden? Hvor er det, man skal gå ind og kan læse mere om de her mundbind, som I producerer? Jamen, vores mundbind, dem kan man finde på vrmundbind.com. Det var en side, vi fik slået op lige i løbet af påsken. Det tog os en lille weekend. Vi ville prøve at se, hvad kan vi gøre for at deltage i det her med at begrænse smitten blandt folk. Vi troede, at det kom meget hurtigt, og havde derfor et stort lager, som vi kunne tage af. Det er så først lukket ned nu her, og vi får fyldt op hele tiden på webshoppen. Så det vil sige, at i nærmeste fremtid, der er du som administrerende direktør, der kommer du også til at have altså nogenlunde travlt? Det vil jeg nok mene, men jeg har nogle gode folk til at hjælpe mig, så der bliver bestilt løbende, og der kommer hjem løbende. Men jeg har rigtig stor hjælp af dem, der står og pakker. Vi vil gerne love mindre, end vi kan holde, og vi vil gerne levere langt bedre. Så der bliver pakket nogle gange i weekenderne og nogle sene timer en hverdag, for at kunderne kan få pakken så hurtigt som muligt. Og selvom I normalt leverer ud til virksomheder, så er det jo altså også private folk, der kan gå ind og købe de her mundbind. Ja, det er det. Det er private primært, der går ind på VR Mundbind og køber mundbind. Der er også virksomheder, der kontakter os, men med større mængder, der bliver det selvfølgelig også en anden vej.
Alexander, jeg vil i hvert fald sige mange tak, fordi du ville lægge vejen forbi her og gøre os lidt klogere på, på det arbejde, I går og laver med de her mundbind, og så, ja, så rigtig god arbejdsløst også i fremtiden, og forhåbentlig kommer I også godt ud på den anden side af den her coronakrise. Mange tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.